hey, hey, nåede lige at få pakket nogle af tingene ind. Det tog lidt længere tid, end jeg regnede med at få samlet alle tingene sammen til din pakke. Så nu nåede det at blive jul. Men glædelig jul. Tusind mange gange tak, og jeg kan godt se, at det var den her, der måske fungerede lidt bedre som en julegave. Mia, jeg skulle til at kalde dig dude. Du har sendt så mange ting, altså. Det er så sindssygt pænt, at det er virkelig tusind tak, altså. Nej! Stop med det her! En pakke! Stop det! Det er ikke sjovt! Det er nederen, og det er så... Stop nu! Prøv at se her! Er du en fucking lag af fucking pisser med piger, mand? Lad nu være! Hvad er du fucking lag indenunder? Mia! Der er papir over det hele på gulvet nu. Nej! Kan du se? Nu stopper du. Nu har du bare ikke at være noget indenunder. Det her, det er det sidste lag, og det er vi begge to enige omkring. Ikke mere. Hvis du bare har pakket alt... STOP! Er du fucking klar? Mia, hvor er du? Hvorfor? Det ser så... Hvor mange lag papir er der lige? Hold op! Ej, prøv at se, endnu et lag papir, som har endnu et fucking lag papir indenunder. Og hvad er der indenunder? Der sørger vi endnu et halvt lag papir. Prøv at se, endnu et lag papir. Og hvad er der indenunder det lag papir? Der er endnu et lag fucking papir. Det her ender sikkert med at være fodboldkort eller sådan noget indenunder. Jeg ved det bare. Du tænker, at det var fodbold. Lad nu! Stop! Stop! Jeg udfordrer enhver person til rent faktisk at prøve at sende en pakke, der har flere lag end Mias lige her. Den tager du brændet for. Stop. Så er du fucking pisse på ordet. Du tager fucking... Hvor mange lag fucking gør du på pyrerne? Stop! Ja, det er det sidste. Det er det sidste lag. Der er ikke noget under det her fucking lortelag! For helvede! Hvor meget skal den her fucking... NEJ! Fuck! Stop! Der er tæt på mine fødder! Ej! Prøv at se! Burde man endnu en lag fucking papir! Ej! Prøv at se! Hvor totalt uventet! Endnu en lag papir! Ej! Og hvad? Er der endnu en lag papir? Og hvad? Er der endnu fucking lag papir? Vi er nået til vejs ende! Hvor mange lag papir var det der? Og hvad er det, du har sendt mig?